I dags opgave er at finde Ryssenstenene, så jeg skal hen på Hotel Olympic for at finde den. What do you think of that plan? Yeah, it's invalid of nice school. Det er også bare for at... Det er helt klart, at vi filmet. Der er fest i Prag. Der er noget at lave. Hvad er dine forventninger til Prag, Emil? Og det bliver fremragende. Fucking dyrt. Er det meget dyrt? Ja. Hvad koster en øl? 40 bananpenge. 40 bananpenge for hvad? For en øl. Det er altså ret dyrt. Det skulle da helt vildt. Nej, i normal bar koster... Nej, for en flaske. Drengen, prøv at komme her. Det er altså ret dyrt det her sted. Ja, det kunne jeg lige høre. Så jeg synes, vi skal finde et andet sted. Men skal vi så ikke lige få bierne med? Bastian, hvad synes du, vi skal gøre, Bastian? Jeg synes, vi skal finde de andre. Og i tilfælde af, at vi ikke kan, så spise noget mad. Hvad? Smør jer! Vi var bare fucking provokeret, den der, mand. Det er fordi... Smør, mand! Så, mand! Jon. Lige pas på, ikke? Jo. Ja. En cheeseburger. En cheeseburger. Ja. En cheeseburger, bare en cheeseburger. Altså, jeg tror... godt 10 kroner, jo. Vi skal bare have fast i fucking jorden, og så mangler vi bare noget ost, så er der et cheeseburger. Det her, Helle. Jeg hedder Jon. Er Helle en, du gerne vil sige noget til, Bastian? Jamen, statsministeren vil gerne sige noget til behandling. Nå, det er overrumpling af en statsborger. Det er vores statsminister, du tænker på. Helle Thorning, hun har svigtet alle os, der får rigtig mange rigtig mange gratis penge i SU. Vi får bare ikke nok gratis penge, altså. Jeg har brug for flere gratis penge. Har du nok penge? Hvor er min videostisse? Jon! Har du nok penge til at overleve noget? Nej, jeg har ikke flere videostisser tilbage. Jeg bliver nødt til at leve på nogle fritter resten af parturen. Jon! Og det var ikke engang en vinerstisse, du købte. Fritten er fucking dyr. Så vi kan godt lave opsint joint, eller opsint hash. Det kan du nemlig godt. Det er skæver det også. Hvis jeg tog vodka. Ja. Jamen, det er man jo ikke skæver af. Hvad, Christian, føler du dig flov lige nu? Nu kommer der en boks, der hjælper jer. Sorry, man. Okay, excuse me. Det var lidt nederen, jeg var lige ved at få en med hjem, altså. Undskyld, Jon. Det var så alt for denne gang af Jons fantastiske videodagbog. Ikke så en vild aften, som jeg havde forestillet mig. Men i morgen er jeg blevet inviteret til underbuksedag henne på Jakobs Hotel. Så det kan være, at vi får en lidt vildere dag i morgen. Hey man!
Hey. What's up? You still up? Yeah, Oh, cool. I'm always up.